Hermeudfordringen. Ja. Yes, nå, nu er klokken 15:15, så nu skal vi faktisk afsted. Afsted med jer. Hej. Ha' en god dag. Husk dit legoblad. Så smutter I ned. Ja. Hej, Katrine. Du låser. Så der skulle jo være sådan nogle særlige parkeringspladser til Christiania-cykler. Gennem siden. Ja. Super duper. Er du med, Rebecca? Ja, du er der. Så må du se, om du kan komme ind sådan her bag ved mig. Vi kan ikke komme ind bag den hvide streg i hvert fald. Så er der grønt for os. Der er du der. Så er der lige lidt huller her. Nu ser det ud som om, at den skifter til grønt. Og det er godt, fordi ellers så kan vi ikke nå over. Så her bliver du nok nødt til at køre lidt bagved, ikke? Fordi her er der meget smalt, og bilerne parkerer ind over cykelstien. Så hvad siger du? Nå, undskyld her. Bum. Sådan. Fordi her kan vi faktisk ud og holde på cykelstien. Der er grønt for os. Der er sådan set grønt for os. Det var fordi jeg ville herude. Og kører ikke på. Så prøver vi den. Ligesom om bag linjen her, ikke? Uden at lige køre ned. Hej Torkel. Så kommer du med i min cykelfilm. Ja, det skal jeg faktisk. Og så er jeg ved at vise, hvor svært det er at køre på cykel her i København. Hej hej. Ups. Og her må vi ikke cykle, så vi skal stå af og trække, ikke? Kommer lige udenom. Brems. Oj, bum. Der er vi lige en parallelparkering der. Upsadasse. Så stopper vi lige. Så har vi nået det. 5 minutter. Kirkeklokken ringer i. Så er det udstigning. Ja, hej hej. Se, det er klassen. Vi ses.